Ja. Sig nu, hvad han skal ske. Du skal sige det. Nej, du skal sige det. Nej, du skal sige det. Okay. Jeg skal til at knipse mig selv i hånden med den her knipsemaskine. Så tjekker vi ikke. Altså, så kan vi filme på hånden. Det er knipsemaskinen, det her. Og det her i hånden. Gør det. Okay. Jeg trykker på det til. Og nu filmer du, ikke? Ja. Ja. The moment of truth. Den kan ikke få fat. Ej, hvor er I ulækre. Nej, jeg kan ikke få fat i lortet. Ej, Pernille, hun er altså også ulækker. Jeg gør sgu da ikke, når jeg filmer bare. Ja, du er sådan, du the man behind the camera, eller sådan noget. Kraftigt ikke få fat den nanne. Hvad bare gør det herinde? Det er fordi, han har en sådan vabel. Ad. Au! Jeg fik fat. Nu er der hul på den, eller? Har man det mellem fingrene? Jamen, du kan bare komme og lægge den ned, og så skal jeg nok ordne for dig, hvis der har hvad. Så jeg har hud den ud her, Jente Bente ud her. Den har du taget den, eller hvad? Ikke sådan, du har været oppe, Har du ikke det? Nej, det er han. Det er nu, jeg kommer til at klippe mig selv et forkert sted eller sådan noget. Det er jeg slet ikke regnet med, at der er sådan noget der. Jeg aner ikke, hvad det er. Det er sådan noget, man skal sidde og... Jeg kan ikke presse. Lille nanne. Så må der bare nogle... Den satte sig ikke fast, men nu kommer der sådan noget safter på og sådan noget. Det var det sidste, du skulle. Du sluk computeren. Kom nu ud i dit klamme hud. Den har jeg også taget. Du bliver helt skør i hovedet. Ja. Jeg nåede ikke engang faktisk. Jeg kunne ikke se noget. Jeg sidder mig helt fast. Ej, det er fusk det her, Der er hul mand. på den, men du kan ikke få den mere af. Jamen, jeg vil gerne have prikket hul. Jeg vil gerne have klipset i den. Så irriterende. Og jeg startede før ham. Han var færdig før mig. Jeg nåede heller ikke blive færdig. Det var det. Sådan der. Så er der klipset i den. Så stille. Jeg tænkte, at du har 6 minutter til det. Så er jeg sådan lidt... Det var min mor. Shit. Det var meget stærkt. Det var bare... Tænk bare, det går aldrig.